en lortedag i skolen i dag. Alle var efter mig. De mobber mig, det var det, hvad skal jeg sige. De sagde, jeg var slank eller grim. Så gider jeg næsten heller ikke gå hjem. De sagde, jeg skulle kigge den anden vej. Jeg må ikke kigge på dem. Det vil de ikke have. Nu sidder jeg her. Vent til mine forældre kommer og henter mig. Ja, jeg er lige ved ude at lege lidt, så nu er jeg kommet ind, så jeg skal lige have min overtøj. Jeg skal hænge derude, men jeg orker sådan lidt. Jeg må hellere tage ud og tage med, det siger de sådan lidt. Skolelærer. Ja, godt. Jamen, så lytter jeg efter, hvad du gerne vil sige. Hænge på skolen. Jamen, de mobber mig. Pigerne griner. Der kommer han. Og drengen siger. Prøv at se, hvad grim han er. Prøv at se her. Det skal de til, når de mobber mig. Så de er her ikke ligesom i dag, ungerne. Fordi lærerne synes, at det var for meget, så jeg får særundervisning i dag. Ja, de andre de er taget på tur, og det, jeg skulle blive hjemme for at få undervisning af nogle af de andre lærere. Surt. Ja. Skolefest med diskotek og disco-dasko. Og jeg skal drikke mig hønefuld i aften, og folk går og danser. Gider jeg godt nok ikke bare danse. Høj musik og bla og danser. Ej, det gider jeg ikke. Sidder jeg bare her. Og jeg har fået lidt for meget drik her. Klokken nærmer sig 12, og jeg skal faktisk også til hjem. Så er det, men jeg tror godt, jeg ikke lige kan klare en lille sving om, men jeg skal hjem. Ja, nu tror jeg, jeg vil tage hjemme. Det var en dejlig disco-aften med mig. Tak for i aften. Tak fordi jeg endelig får lov til at bruge dansebunden til danselemmet. Tak, tak. Bye.
skyder jeg flyver til til tiden. Så når jeg også det. Jeg har lidt små trøm, jeg skal også til møde. Så, lige til. Møde med nogle papirer og nogle ting, der skal være i orden, og lidt regnskab, det er i hvert fald helt sikkert skal være i orden, og det må jeg ellers selv få styr på, de der. Så det bliver nok også det. Men det er et haste, men det er et hastemøde, så jeg skynder mig på noget. Sådan. Så er man klar til ferie. Du er fattig. Konfetti over det hele. Dalende konfetti. Så klar. Så. Mere konfetti. Så klar. Så er vi vist klar til vores gode ferie. Hvad skete der? Det er vist ikke, jeg vil ikke falde i søvn, og så lige pludselig så, bum, så er jeg her. Og det ser slet ikke ud, som det plejer at gøre. Det er helt anderledes. Ingen hus, ingen mennesker. Helt anderledes. Ingen biler, ingenting. Det er virkelig ordentligt. Og jeg tror lige, jeg prøver at kigge, om jeg kan finde nogen. Hallo? Hallo? Nu fanger de her weekender, så jeg kan ikke komme fra. Jeg tror, der var vi. Nej, det var mere piraterne. Jeg blev fanget af piraterne. Jeg kan simpelthen komme fri af de pirater. Jeg kom på en anden gård. Jeg vil vende at se, hvad jeg så skal. Stå, men weekenden er meget barsk. Nu er det lige at få bygget den her. Piraterne har fået bygget det her hus her. Det er mor at være på det hele. Hvor kan man komme fri? Det er svært, når weekenden, eller det er svært, når piraterne de er. Ja, piraterne har fanget mig. Jeg prøver at komme fri, men det er svært at stoppe den her. Jeg kan ikke, hvor længe jeg skal blive ved med at stå her. Jeg prøver at komme fri. Ja, nu stikker jeg væk. Jeg stikker væk for den her pirat, han jagter mig hele tiden. Men jeg tror, jeg prøver også, om jeg kan finde hjem her. Ja,
Jeg ved jo ikke helt, hvor jeg er, så jeg leder også, om jeg kan finde vejen hjem. Men som jeg får det vidt, så skulle der være nogle lys, som jeg kunne gå ind i, og så kommer jeg tilbage, eller frem til hvor jeg kommer fra. Men jeg tror, jeg løber videre, så ser jeg, fordi han er virkelig... Han har alle sine piratvenner med, og de jagter mig, så jeg løber videre. Jeg kan høre piraterne et eller andet sted. Jeg tror, jeg løber videre, for jeg tror, jeg kan se lyset derovre. Så kan jeg nemlig komme hjem til min egen tid, så er det. Ja, nu er jeg hellere. Så skal mig videre. Inden de fanger mig igen. Men man ved aldrig, om de finder ud af at dræbe mig. Så synes jeg, går noget andet tøj og forkert tøj. Og det gør det også, fordi de tror ikke til den tidsalder, hvor jeg kommer fra. Og der svarer det jo, men ikke til deres tidsalder. Så hellere skal man videre. Jeg kan komme hjem, men alle piraterne jagter mig her på den her piratø her, eller hvad det er.